Her på Den Blå Planet har vi jo ikke kun fisk. Vi har faktisk også fugle, og som I kan se, så har vi atlantiske lunder. Lunder er fugle, som både kan flyve, men de kan altså også dykke. De bliver tit fejlagtigt sammenlignet med pingviner. Som vi kan se, så er lunderne fyldt med bobler, når de dykker under vand. Og det er de, fordi at luften faktisk er med til at isolere fuglen, så den ikke taber kropsvarme, når den dykker. Men når den så dykker ned og bliver udsat for tryk, så slipper nogle af boblerne, altså fuglen. Og det er derfor, de ser lidt sølvglimsende ud, og også slipper en masse bobler, når de dykker i bassinet herinde. Fuglene de driver sig fremad med deres stærke brystmuskler op i vingerne, så de flyver faktisk under vand, kan man sige. Og så styrer de delvist med deres små, fine overfødder ned i vandet, så de kan dykke rundt og være gode til at udmanøvrere fisk, som de gerne vil spise.